Hej, jeg hedder Mette og går i 8. A og er medlem af Mediepatruljen. Hej, jeg hedder også Mette og går i 8. B og er med i Mediepatruljen. Hvor længe har I gået til Mediepatruljen? Jeg har været med i 2 år. Og jeg har været med 1 år. Hvad laver man i Mediepatruljen? Man underviser blandt andet elever og voksne i forskellige apps og programmer. Hvad har I lært af at gå i Mediepatruljen? Vi har lært at stå frem foran både børn og voksne og sige, hvad det er, vi skal, og forklare. Og vi har også lært en hel masse apps at kende, som vi ikke kendte i forvejen. Hvordan blev I en del af Mediepatruljen? Min lærer spurgte mig, og så ville jeg rigtig gerne være med. Min lærer sagde, om jeg ikke havde lyst til det, og så det ville jeg gerne. Så ja. Hvad kan I bedst lide ved at gå i Mediepatruljen? Jeg kan nok bedst lide at undervise folk, fordi jeg synes, det er rigtig sjovt. Og det samme her. Vi er så med.